Tak for sangen. Lachmann, læg ud. Jamen, den er jo bare sikker hver gang. Altså, havde man programmeret en computer til at lave det, som det gør med bevægelserne, på hvornår man gør dem, og alle klichéerne, så havde den gjort fuldstændig det, du har gjort der. Den kan bare ikke synge. Det kan du. Du kan i den grad synge. Men så skru dog for helvede ned for alle klichéerne. Altså, den der med hånden dernede og der. Altså, det er simpelthen så irriterende. Og jeg startede før med at sige en stjerne. Det er måden, man bevæger sig på. Det er, hvad man siger, og det er, hvad man gør. Det er lige så vigtigt, som at kunne synge. Altså, arbejd på den side af sagen, så skal det nok gå alt sammen. Ready? Man kan jo ikke lære dig noget om at synge. Det altså, så kan man diskutere smag og det kan vi blive ved med, men sagen er den, at du den i aften har lavet færrest fejl, og du er stensikker altså, i det, du gør. Og det er præcis altså, sådan en stor ballade, diva der, der kommer langt i sådan en show her. Det er der ingen tvivl om. Ja. Altså, jeg synes, det er så ærgerligt, at der sidder hængemule 1 og hængemule 2. Ikke? Fordi altså, i virkeligheden ikke, så er det jo bare en gave til mig, at du er kommet, fordi jeg får lov til at høre en synge de sange, jeg aldrig selv kommer til at synge, for det kan jeg ikke. Men du kan. Du kan det, vi alle sammen drømmer om. Helt vildt. Og du gør det, så jeg bliver rørt så meget. Men det findes jo i forvejen. Men ikke her. Ikke her. Nej. Nej. Crystal. Jeg synes, det der er skønt. I love it. Lina blev helt